Skal du bare holde jul sammen med din familie? Oh, what fun it is to ride! Klap så, unger! Hey, jingle bells, jingle bells, kom så, Jose, all the way! Stop så! Nej, unge, unge, unge! Hey, ikke når jeg kører! Hey! Vi ramte sådan noget af bilen. Det tror jeg så ikke, vi gjorde igen. Du er så irriterende, seriøst! Hvad er du for en? Kæft, den er grim. Du er grim. Hej, hørte om de her turister her på øen. Gerne havde tid til bare at være os. Det var også en af grundene til, at vi gerne ville herover. Hvor er det egentlig hejt med skoen? Det er der, fordi vi engang levede i harmoni med naturen, indtil der kom nogle folk herover, som mente, det var bedre at leve af den. Man skal også have væk. Det her er Overmandsø. Og vores fællesskab står over alt andet lige meget vand. Tror jeg, de spørger dem inden? Altså, måske ikke for at spørge dem inden. Måske det for at beskytte os andre. I er klar over, hvad jeg har gjort? Jeg skal bare befri dem. Det er dig, de går efter.